Jeg synes, det lyder fuldstændig vanvittigt. 12.000 mennesker, det er meget. Og det er vanvittigt, at man bliver straffet for dem, eller at det er nogen, der siger, at man er en heks, og så man skal dø for det. Og det er tit ofte unge, mega unge børn. Jeg tænker, at det er forfærdeligt, at man bliver dømt, og man faktisk bliver brændt som heks, fordi at andre, de har den holdning til en, som selv ikke engang ved, hvem man egentlig er. Også netop det der med, at det kun er beskyldninger. Man kan ikke vide, om de er noget. Jeg gør mig klar til, at jeg skal bruge hele natten i en kirke, hvor jeg skal overvære 2 præster uddrive onde ånder. Og det er en dreng, som er blevet beskyldt for at være en heks. Det er oftest, at børn bliver beskyldt for at være hekse, fordi at der er fattigdom i familien, eller at høsten ikke slår til, eller der er en, der dør i familien. Så skal der finde en syndebuk. For mig, der betyder det bare alt i hele verden at komme ud og redde det her barn. Fordi jeg ved, at hvis jeg ikke kommer ud til den her ceremoni, så bliver drengen slået ihjel. Hvis der lige pludselig kommer en snert af mistro til mig, om at vi er der af de forkerte årsager, så vil det ikke vare andet end 5 minutter, før at den her landsby har omringet kirken, og så kan jeg ikke komme væk derfra. Og så kan jeg selv blive slået ihjel. Så faren fortalte mig, at drengen her var skyld i, at deres lillebror, han døde. Jeg synes, det er jo utroligt ulækkert, og det er kun et svar, at det er, altså de hælder gift i ham, og så naturligt vil han så brække sig. Altså det er jo vanvittigt. De vil jo kun have, at han brækker sig, og så har han en djævel i sig, og så kan de slå ham ihjel. Det er fuldstændig sindssygt. Det er da frygteligt, at man skyder skylden på sådan en lille dreng, fordi der er en i familien, der er død. Og at man ikke, og det er jo også med, at de prøver at få ham til at kaste op, så de prøver faktisk at vise, at han er en heks. Jeg synes, det er fuldstændig forfærdeligt, og jeg synes, man får det faktisk lidt dårligt fysisk, når man ser filmen. Altså det der med, så sidder der sådan et helt uskyldigt barn, også, som nogen bare har beskylder for at være noget på grund af andre ting, ikke? Og så skal han sidde der og drikke gift. Det er fuldstændig from you, oh, you love me too. I love you, you love me. We are happy family with a great big hug and a little kiss from you. Oh, you say you love. Jeg synes, det er dejligt at se, at folk passer på hinanden, og de hjælper hinanden, og de sørger for, at alle har det godt, og de hjælper dem, som også de mindste. Man bliver sådan helt rørt af det, altså sådan man tænker, ikke også fordi, at det der med, at de alle sammen har været udsat for det, som vi så ham drengen lige før, ikke? Og det der med, at nu de forældre løse, ikke også, og det er faktisk deres egen forældres skyld, hvis man kan sige det i godsøjne også, at de har været med til at beskylde dem, måske for at være heksebørn også, på grund af et eller andet.